Jeg synes, der er to ting, der er meget afgørende, som adskiller vores uddannelse meget fra de andre studier inden for samme felt. Det er for det første studieformen. De studerende mødes og bruger en hel del af deres tid på at være aktiv og skrive projekter sammen og diskutere sammen og alle de her ting. Jeg er Hans, og jeg har studeret et andet sted, Aarhus. Det her med, at du laver et projekt sammen med nogen, det betyder også, at du kommer ud og laver en masse andre med dem. Man finder rimelig hurtigt en gruppe, hvor det ikke kun er projekter, du laver, men du laver også alt dit andet arbejde. Du sidder og laver studie sådan generelt og læser op til eksamen sammen. Og det betyder rigtig meget for en, når man studerer, at det her med, at du har et rigtig godt socialt bånd meget tæt med få mennesker. Det er jo med til selvfølgelig at skabe et helt specielt miljø omkring uddannelsen og uddannelsens indhold.